Hej og velkommen til denne video. Vi har tænkt os at lave et nyt shoutout til en ny kanal, fordi den gamle vi lavede, der var problemer med den. Og her kommer et nyt shoutout til... Hvad siger du? Du fucking lortet op. Ja. Så en ny kanal, den hedder Panda Sketches, med Z til sidst i stedet for et S. Så... Der kommer op på skærmen der, fordi jeg er så god til sådan noget. Ja, og der kommer også et link i beskrivelsen, så jeg håber, I vil gå ind og subscribe. Der er allerede kommet en video op. Så håber jeg også, at I vil gå ind og se den og like den. Så ses vi næste gang. Og hvis I ikke gør det, så spiser jeg. Jeg sender min hund efter dig. Ja, yeah. Lige nøjagtigt. Hej hej.